taget på stævns igen. Det gik jo så godt sidste gang. Jeg håber vi selvfølgelig på noget større. Se med. Ja. Så er der fisk. Ja, vi har allerede haft første kontakt, og så lige efter, så fik jeg en 45 cm fisk på. Så det tegner godt. I dag der fisker jeg med en Vestin Sandy Inline i rød sort i 18 gram. Og de vil åbenbart rigtig gerne have den, så se med her. Ja, så er fisk. Nej! Den var fin. Ej! Nej, den var ellers fin, den der. Det mener du ikke. Ved du hvad? Vi skifter til Krækåen, nu er der alligevel ikke lort i vandet. Nej, den var fin, den der. Nå, jamen jeg skifter lige krog, så prøver vi igen. Der er lige sket det værst tænkelige. Jeg havde en stor efter, og jeg kunne se den i overfladen i trykbølgen. Og jeg tog måske 10 kast mere, og så får jeg den på, som I kan se i klippet. Det var ikke en kæmpe stor fisk, men det var i hvert fald over 60'erne, det jeg garanterer, med den vægt, der var på. Og så hopper den af. Jeg havde lige taget enkeltkrog på, fordi jeg havde haft lidt rod i vandet, og jeg har haft lidt uheld med de enkeltkrog der med de store fisk. Nu er jeg gået tilbage ved trækrog, og så må vi håbe, at der er en anden stor, der gider bide. Nej, hvor er det ærgerligt, mand. Det er en fin fisk, det der. Der går fisk lige ud af lige nu. Der hopper fisk lige ud foran. Og også nogle fine nogen. Så nu skal vi lige prøve at se, om vi kan ramme derude af. Det var rigtig godt kast, tror jeg, det der. Nu har vi lige sat os lidt ned, efter vi har prøvet lidt igen. Vi havde et hug efter den store. Jeg tror ikke, det var noget større. Nu tager vi lige en Red Bull og en banan, og så må vi fortsætte. Det var godt nok lige kæmpe øvetur at lige miste den der, fordi den var tung. Og rigtig tung. Og se om vi kan få dem på krogen, du. Så kom der også en fisk til. Lidt pænere. Det er sgu da en fin spidsfisk, det der. Det tror jeg sgu, at vi tager med hjem nu, hvor jeg har mistet min net. Så har vi lidt at fornøje os over. Prøv at se den lækkerbisken der. Så kom der en lille trøstepræmie. En fisk på 50 cm. Stålblank. Rigtig lækker spist fisk. Nu hvor jeg også lige mistet min net, så er det jo en meget god lille trøstepræmie at få sådan en satan her. Det var overhovedet ikke lige så stor som den jeg havde på tidligere, men det kan være, at jeg stadig får en. Jeg skal i hvert fald ud og prøve videre. Nej, ikke den.
Ja, tak! Ja, tak, mand! Hahaha! Så fik vi sgu også lige en fin overspringer. Jeg har ikke målt endnu, men jeg vil gætte på den over 60. Super lækker. Taget på en storbass i 22 gram. Slem, sølv. Perfekt, mand. Fuld død og tyk.